Der. Jeg har ikke fået nogen venner. Nej. Jeg har ikke nogen venner. Men jeg har en nogen. Jeg skal holde min røv. Jeg skal holde min røv. Jeg løber. Nej, jeg kan mærke, at jeg kommer til at være spasset til at skyde med. Det bliver mig, hvis den bliver mig igen. Fuck, mand. Hvad er det overhovedet, det hedder? Det ved jeg ikke. Spin the bottle skyde. Skyde hinanden. Spin the bottle skyde. Blast strangers, blast your friends. Og fremmede. Ja. Du går ind normalt. Skyd fremad, gå ind i normalt. Så skal den ikke lande på Albert igen. Ja, nej! Nej! Jeg skal lade den igen. Fuck! Jeg kom til at løbe ind i rutsjebanen. Hvorfor? Eller jeg tror, du havde ret i, du var handicappet med at skyde med den. Den røg over dit hoved. Jeg vil ikke tage skydende tættere på, så vi skal høre, hvordan det er. Det var ikke sandt, det var meningen, at jeg sigtede sådan her. Du skal ikke efter mig. Går du efter hovedet? Det er fordi Albert han var tættere på. Nej, du skal jo bruge det er fordi, jeg kom til at løbe hen mod rutsjebanen. Filmer du det? Ja. Holy shit. Og først opdagede det nu. Ja, for helvede, ja. Jeg troede lige, du spiste den. Det smager godt. Kom nu, var tyk. Okay, det var en lort. Skulle lige pølses der, eller hvad? Ja, bare lige alle sammen. Det her det er en softgun, og ikke en normal gun. Lige efter du pløkke i røven. Men... Hvad fanden holder du for den, nu? Tag lige nummer, Fuck! Jeg glemmer helt, hvad man skal lave. Hvorfor glemmer jeg hele tiden, at jeg skal løbe? Og på den kan jeg sigte her, og så går jeg den op til hovedet. Ja, det er fordi, jeg tænker på det. Hvad hvis jeg skulle have løbet nu? Hvorfor skreg jeg? Ja, jeg var også stille i. Jeg venter altid bare på det der hvor det sviger. Det er det, jeg venter på. Han trykker stadig i gangen. Fuck, den er lige der. Det er blevet en Elliot 2 gange i streg. Han er ikke ramt noget. Jeg kan godt holde den. Der er sgu kun en, der er blevet ramt endnu. Ja, det var mig, der skød Peter i røven. Mine baller, de sviger stadig en gang imellem. Gør det. Ja. Hallo, vil du virke? Sådan der. Nu er der skrevet. Det er pisse. Hvad laver vi? Fuck, vi er gode. Hvad er det? Læg det ned. Du skal ikke lave mig. Har du ladt den? Den let? Ja! Fucking slut! Hvor ramte jeg dig? Du ramte ikke mig. Ramte jeg dig? Du sagde sgu da af. Det ligner en ramte dig i nakken. Nej, det er vips. Jeg ved det ikke. Jeg tror, mit tøj er for tykt til at kan mærke det. Jeg tror, den ramte dig. Hvorfor løber jeg altid over sanden, når jeg har fucking klipklapper på? Nu er der sand over det hele. Kom, gutter, op den her. Au. Så har vi da sådan noget at gå efter. Jeg tror godt, det kan mærkes igennem en t-shirt. Ja, det tror jeg. Så hvis det bare, kan mærkes igennem de her bukser her, så... Jeg kan i hvert fald ikke mærke det igennem den her. Ja, du har også en hoodie. Den er fandme også Du er fucking grændende hoodie, mand. Jeg vil tage sådan lidt. Wow, du er klog. Du ligner sådan en ordentlig grimme katter. Du ligner du bøs. Det er han også. Okay. Der var ikke lagt! Der var ikke engang lat. Jeg havde perfekt skud lige til
Peter. Nej. Det er 100% forståeligt, det der. Jeg er helt enig. Ej, så speed. Ja, det er fucking synd, for så speed, han er sådan noget hovedpine. Hovedpine? Ja. Hospitalet for at have hovedpine. Han har ham det 19 kender vi millioner i alle sammen. hospitalet. Har vi lige lidt ekstra skud. Som lige kan skyde lidt, fordi han glemte at lade. Jo, det er godt. What? Det kunne godt mærkes, det der. Fucking delayed reaktion alligevel. Okay, der er let nu. Nej, den er sgu da ikke let. Vent, var den let? Han var lige på skulderbladet. Jeg ramte hans Peter. Jeg havde sådan en klump af tøj lige Du her. ramte ikke mig. Jeg har ret lige her. Gør du? Ja. Jeg kunne ikke engang mærke det, what? Du har fået bukser og t-shirt. Stakkels Elliot, han løb bare for sit liv, og så går jeg efter ham. Jeg løber bare. Jeg står... Han er ligeglad om det er ham, der skal tage. Han er ligeglad om det er ham, der skal tage pistolen. Han løber bare. Jeg løber før den er landet på en. Jeg står bare... Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare stod stille med det. Jeg troede ikke, Peter, du har overhovedet haft den endnu. Nej. Jo, jeg har den haft den. Har jeg ikke? Jo, da vi gik dernede. Ja, der var den første, jeg havde den, må jeg ikke? Jo, og så har du ikke haft den siden. Nej. Du skal mærke smerten. Lige på knæet. Okay, nu er jeg. Er den lavet? Lige ved. Er den lavet? Ja. Lavet. Lige sigte mig. Fuck! Jeg er så til at løbe, ja. Hvorfor ligger der en sten der? Hvor skal jeg vide det for? Det ved jeg ikke. Shit! Paddle. Ellie, du er skide heldig. Jeg blev ramt lige her. Jeg lige trøjen også, som lige kan... Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid glemmer at løbe. Shit. Jeg har ikke nok lunger. Jeg skal lige tjekke mit pæn. Med din pik. Håber jeg, Se, her er det mærket. Og så her er det andet. Hvorfor har du faktisk fået mærker af det? Jeg tror ikke, jeg har fået mærker på skulderen, der var jeg blevet. Så jeg sikkert også mærke på ballen fra i går. Hvad med min balle? Det har du i hvert fald bare. Det kunne man også se. Det er helt lille. Selvfølgelig er sådan noget her, vi laver. Ja. I en offentlig legeplads. Ja, hvad skulle vi ellers bruge vores nørder på? Ja. Hvad så? Du rammer på ballen igen. Du rammer på ballen igen. Jeg blev ikke ramt. Ja, jeg kunne ikke se det skud, jeg skød på dig. Jeg tror kun, jeg kom til at få det ind i. Det skud, jeg skød. Det lød som om du skød. Nej, du skød noget, fordi det lød ikke. Jeg hørte ikke, den der lyd. Ja, jeg kunne bare ikke se skuddet. Måske havde det været den der fuser, som bare røg sådan ned. Men er det? Hvor kæft, hvor du heldig. Jeg havde et perfekt skud lige til ryggen på dig. Lige til ryggen, så peger du mig op på nipplen. Jeg er rimelig uheldig. Du skulle da ikke. Du har 5 mellem tæerne på. Du skal ikke pille ved mine negle. Skal vi prøve at skyde ham på en eller anden negle? Ja. Kan du ikke se, hvad der sker så? Jeg tror, det gør ondt. Kan vi lige prøve? Jeg kan få en lille negl af det. Shit. Smart. Hvorfor er I så mongol til det der? Hvorfor tror du? Ingen af jer nogensinde loaded. Kom nu! Jeg har sgu da heller ikke loadet den. Jeg loadede på første gang i går. Jeg havde ikke brugt den før jeg så med. Nå, der var en sommerfugle. Jeg troede, det var en vest, der var det. Der var en sommerfugle. Nej, ikke så tæt på.
Kan du overhovedet mærke det? Ja, det kunne jeg godt. Så kigger jeg Du på ramte ikke ham. neglen, du ramte stort til spidsen. Så kigger jeg på ham. Man kan godt mærke det, men så gjorde det heller ikke. Fanden blev det andet skud af. Det var forsvundet. Ligesom min far. Vis dig! Yes! Fuck, så ring. Hvor kan jeg mærke det? Hvad er det for noget munket nu? Ah! Så er lige, jeg bliver nødt til at klippe ud. Nej, det er fint. En gangster rap. Hvorfor den alt for lille til dig? Det er fordi, jeg har større hoved, det her. Nu er der Peters noget på. Hvorfor slår du mig? Det var ham, der gjorde det. Du tog den ikke af. Nej, det er det farligt. Mine klunker, de skulle bare lige sænke sig lidt, så... Hvad får I den her? Det skulle ikke holde. Ramte jeg dig? På anklen. Ja, du løb også bag huset, der skulle til at skyde dig. Elliot, han skal bare ikke ned i det skud. Han lige blev skudt på en stor tunnel, nu skal han ikke skyde nu. Jo. Jo. Hvis jeg blev ramt. Så er mig på den skygun, så skal jeg nok vise Elliot, hvordan man bliver ramt. Ja, det her, det kan sgu da ligesom... Den der bliver ramt næste gang, skal have skudt lige som også. Nej. Jeg joker. For det er sikkert mig, der bliver ramt. Det håber vi. Men der er allerede en i. Hvad? Der var 3 skud i, Albert. Nå, det var der, hvor den anden den forsvandt hen. Au. Hvorfor pillede du den af? Ej, Amanda, hvad har du gjort? Men fuck, hvor spændt nu. Okay, det kan man godt. Du er da ikke helt Jeg smart. var heldig. Jeg er heller ikke helt. Nej, det kan man ikke. Ny. Øj. Men virker den stadigvæk? Pas nu på, jeg skulle til at skyde. Hvad skulle du til at skyde? Hvorfor skød Det du? virkede. Fordi jeg vidste, jeg skulle lige til at se, om den var lavet. Jeg tror så i dag, så tror jeg ikke, den virker længere. Hvad? Jeg har en skaldet en. Der er fluer, der knæpper på min arm. Jeg fik engang 2 fluer med et knæk, fordi de bare stod sådan her. Det stod simpelthen på bagbenet i ørerne. Det er mig! Kom nu ned! Shit, det er en bold, jeg har. Skal vi lige se, om jeg kan ramme Elliot? Jeg har skud her. Så jeg kan lige se, om jeg kan ramme Elliot. Han ramte mig, mens jeg stod helt derhen og kiggede på ham. Du stod bare og kiggede. Jeg tror ikke, der var nogen hjemme. Jeg kunne ikke lade den stå. Jeg kunne ikke lade den. Hvad fanden var det hovedet, du stod og lavede? Jeg prøver at lade den. Jamen, Elliot, han stod bare der, han bankede. Nå, ja. Der var ikke nogen hjemme. Nej, det er da godt observeret. Tror du Shrek, han bor der, hvad? Er I klar?
Hvem er? Hvad? Og det er overhovedet dig. Ja. Nej, bare ej. Det er Det var ikke engang dig. Hvad var det så? Det var Elliot, den anden sådan her, og den stod der. Jeg så den også. Hvad skal jeg have? Skal jeg dig? Jeg tænkte bare, jeg var ligeglad, hvem det bliver, men jeg Måns. må lige se. Holy shit, han er rød. Jeg ramte der, hvor der ikke der er en, på en shorts. Nu stopper du! Nå, hvordan man får Peter til at skide i bukserne? Jeg er ved at få skabt mig en dysefylde. Sko. Kan I være sammen i aften, gutter? Ja. Sikkert. Så skal vi se. Gutter, der... Nej, vi skal hjem. Jeg skal hjem. Så går vi hjem til Anton. Hvad? Gutter, der har I godt set Meg? Meg? Det er den der store haj. Nej. Der kommer en Det to. skulle være Jaws. Nej, der er Meg, den er bedre. Jeg har set reklame på den. Det er ordentligt god. Nu er der kommet en Meg 2. Hold kæft, den er et eller andet. Har du lært den? Prøv lige at flytte dig lidt. Det er ikke engang dig! Stop! Jeg joker, jeg gjorde ikke noget. Jeg så den bare. Det er ikke engang dig! Hey! Du tog den bare. Hey! Hvad er det for nogle miljøsvin? Min finger, den var derinde. Jeg er lige Så blev den reddet af. Så er han også i går. What? Kan jeg stadigvæk spille rundt? Det er mig, det her! Ramte jeg dig? Nej, jeg skal lige mellem benene, det var ham. Jeg har dog stadig et skud. Fuck dig. Hvad stopper du? Men hvor lang? Holy shit, 17 minutter. Giv mig det. Det er det sidste runde, drenge. Man kan se helt op til Gud. Kæft, hvor han ikke helt sød. Hallo. Jeg har noget. Den sidste her, der spinner vi. Den lander på skal blive skudt på begge balle. Eller på hver balle. Okay. Og man skal ikke tage bukserne af. Okay. Hvad sagde du? Den lander på nu. Så den skal blive skudt på begge baller. Nej. Men du må gerne have det på. Det kan jo sgu da stadig der står. Stop den her! Ja. Jo. Vi kvælder Peter! Han sparker den væk. Godt. Nej, det går endelig. Nej, det er dig, der skal skyde, så. Du skal Nej. skyde på begge baller. Det var det, vi lige har Det var sagt. den, der blev skudt næst. Nej, det var ikke. Nej, det var den, der landede på med det der. Hvad fuck? Det har han lige sagt. Det gør ikke rundt. What the fuck? Hey, yo. Okay, vi tager lige om nu. Og det er den lander på her, den skal skydes. Jeg troede, det var den, der blev skudt næste gang. Altså, Jamen så hører med ørerne og ikke med røven, Marker. Jeg fik 4. Skal vi så have 2 på hver balle? Eller? hvor grusomt. Ej, det var godt. Ti stille her, på. Ja, jeg fandt en. Vi ikke har brugt. Det var den, du lige tabte. Nej, jeg fandt en til. Jeg har 3 lige nu. Fuck, det gjorde næste. Elliot overvejer bare sådan til. Hold da kæft. Okay. Elliot overvejer at tage et skud ind her under armhulen. Bare. Au. Armhulen, det er altid fucking ømt sted. Ja. Hvorfor sådan en sniper rifle skud lige nu? Fordi det er bare fedt. Ja. Hvor er bare der? Fuck, hvor er han dum. Imagine, at jeg kommer til at trykke. Hvordan forventer du? Ja, det kunne godt komme til. Det var sgu da ikke ordentligt. Jo! Okay, hvad tager det første skud? Jeg tager det første skud. Det er den her balle. Den hedder Brian.
den så røv. Gå tættere på. Gå tættere på. Ja, det ved jeg. I'm a propose. Motherfucker. Ja, der er endnu en skud. Hvad er den med? Ja, nu er det min tur. Det er den her balle. Den anden vej. Jeg løfter lige lidt hos på. Så siger det skraldebam. Den går mere ondt, den der. Den ramte bedre. Nå, alle sammen. Nu skrider vi. Godnat. Godnat.